Hvorfor er det så, at en fodboldnation som Danmark hovedsageligt kun møder op til når Danmark spiller kampe i den her turnering? Jamen, det er fordi, vi dyrker danskheden. Altså, der er ikke så mange fejnsmækkere fodboldtilskuere. Altså, det er faktisk ganske få fodboldtilskuere, når tingene går imod, eller når det ikke interesserer dem. Så derfor så at komme til Danmarks kampe, jamen det er at dyrke danskheden. Og det er jo fantastisk at være på stadion, hvor der er 18.000, hvor alle 18.000 kan den danske nationale melodi og kan synge med. Og det er en god, stor folkelig oplevelse. Men at komme til en kamp mellem Hviderusland og Schweiz, jamen det er ikke den store fodboldoplevelse. Er det normalt, hvis vi også ser i resten af Europa, at man kun dukker op til når sit eget land spiller? Jamen altså det er jo, at som i Sverige har de selvfølgelig kunne præstere nogle højere tilskuertal, men der har de også haft mange kampe, som lå med de der 3.000 tilskuere. Man kan sige, det er jo selvfølgelig rigtig lavt, det tilskuerantal, vi har kunne præstere i Danmark, men igen, altså det er Danmark, vi dyrker det danske, og nu er vi endda så godt hjulpet, at vi har nogle store profiler på U21-landsholdet i Danmark. Så hvis der er U17, så har det været noget helt andet.